Goddag, Dorte. Goddag. Jeg har sådan glædet mig til at skal interviewe dig. Jamen, jeg har skam også glædet mig. Ja, det er angående om bogen, som du har fået udgivet. Ja, min biografi. Ja, ja, altså jeg vil sige, den er meget god, og jeg var glad ved at læse bogen om dig. Nå, det var godt. Det er jeg glad for at høre. Ja, og hvem fik dig til at skrive bogen? Det gjorde en pige på Fyns Stifttidende, der hedder Rikke Hylgerhår. Hun lavede et interview med mig, og som jeg synes var knaldgodt. Og så kunne jeg mærke, at hun kunne skrive, som var det med min egen tunge. Ja. Så jeg synes, det er blevet et rigtig godt resultat. Og jeg kan godt anbefale andre læser bogen om dig. Jamen, det var vel nok dejligt. For ved du hvad, jeg har lige været nede i mit lille sommerhus på Enø, og der mødte jeg en ældre dame, som tog mig sådan i armen og sagde, jeg har lige læst din bog, hvor er den vel nok spændende. Så det var dejligt. Ja, men så vil jeg sådan spørge dig, hvornår startede du med at synge? Jamen, jeg var jo kun en lille pige. Jeg startede jo, da jeg var 8 år gammel. Ja. Og det var jo ved sådan en talentkonkurrence i Aarhushallen. Ja. Der var et pladeselskab, der var ude at lede efter en pige, som de gerne ville have til at indsynge en gramofonplade. Sommerens pige til sommerens plade. Men hun skulle være mellem 18 og 20 år. Ja. Men jeg var jo kun 8. Ja, og så fik du chancen der. Så fik jeg chancen der ved at synge i pausen, for jeg måtte jo slet ikke være med i konkurrencen. Men det bevirkede, at jeg så... folk var ellevilde, og jeg kom på forsiden af Aarhus Stifttidende næste dag, så det var jo rigtig spændende. Ja, for det kan jeg godt huske. Kan du det? Ja, jeg har læst om det. Ja. Jo, det var sjovt. Fordi det var jo bare et helt tilfælde. Ja. Kommer du på Sølund? Der har jeg været, ja. Det var skønt. Ja. Det var en stor oplevelse at være på Sølund. Ja. Er du med på dansk slager på turen? Nej, det er jeg ikke længere. Den har jeg jo kørt i 5 år. Men nu... Nu vil jeg ikke lave så meget. Jeg vil ikke lave så mange turnéer mere. Nej. Det er for anstrengende, synes jeg. Jeg tager kun lige sådan nogle store shows, hvad jeg har lyst til. Ja. Det synes jeg godt, jeg kan tillade mig. Ja. Har du en ny CD på vej? Nej, jeg er i gang med at lave noget til Tyskland. Og den kan så muligvis også komme på dansk, men så langt er vi ikke endnu. Fordi nu skal min bog jo ud i Tyskland til næste forår. Så der er sådan lidt arbejde med det. Og så skal jeg jo finde sange til en ny CD. Så det... Der kommer nok noget. Ja, og det vil vi da være meget glade ved. Nå, tak skal du have. For jeg kan godt lide de sang, du synger. Nå, det var og dejligt. Og jeg kan også... når jeg hører din sang, så... synger jeg med på den. Nå, det var godt. Sådan skal det være. Ja. Hvad kalder man dig? Carl Albert, eller kalder man dig bare Carl? Mit navn, det er Carl Albert Nielsen. Hvad vil du helst have, man kalder dig? Carl eller Carl Albert? Altså, mange de kalder mig for Kalle. Det er mit kælenavn. Det er dit kælenavn? Ja. Kalle? Ja. Det er også meget nemmere. Ja, det er det. Nå, må jeg godt sige Kalle? Du er meget velkommen til det. Nå, det er godt, Kalle. Hvornår kan vi se dig her hjemme i Danmark? Jeg har lige været hjemme. Du tænker på fjernsynet? Ja. Ja, nej, jeg tror ikke, jeg skal med i år på det der. Det laver de jo igen på Enø, det der Sankt Hans.
TV Charlie laver jo det der direkte Sankt Hans. Det var jo med, det var jo med til sidste år. Ja, fællessang på Charlie med Johnny Reimer. Ja, netop, ja. Og det var jo så Sankt Hans aften fra Karrebæks Minde. Ja, det kan jeg godt huske. Og der sang jeg jo midsommervisen. Ja, og det, når jeg så hører dig til at synge, så synger jeg også med foran skærmen. Ja, det er godt. Hvor længe bliver du ved? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er jo svært at sige, fordi når jeg, altså min mand, han siger nogle gange, nu var i går, tror jeg, der læste han i avisen, at kan du huske hende der sangerinde, Juliette Gréco? Ja, det kan jeg godt huske. Det er sådan en, jeg tror, hun er fransk. Ja. Og hun, hun er 87 år, og hun laver sgu hendes afskedsturné nu. Så siger Heine og min mand, så siger han, det går du sgu nok også, når du er 87. Ah, altså det vil jeg ikke skrive under på. Ej, jeg tvivler. Hvad har reaktionen været for din bog? Jamen, den har været helt fantastisk. Altså, det har været helt overvældende, hvorledes den er blevet modtaget, og den kritik, den har også har fået. Der var jeg tror, det var en weekendavis, der skrev, den flyvende slagersanger ind, den synes jeg altså var god, den overskrift. Og den var virkelig, altså, det har kun været positivt, alt det, jeg har fået omkring min bog. Så det er jeg glad for. Ja, jeg vil gerne på redaktion og min egen vegne sige dig tak, fordi du har taget den tid at snakke med mig. Jamen, det har været en stor glæde, Kalle, og du må hilse alle omkring dig. Ja. Og så ses vi nok en dag. Det gør vi. Du skal være velkommen. Nå, det var godt. Jamen, så må I have det godt, og tak fordi du ringede. Jeg vil sige velbekomme, og kan du have fortsat en god dag. Ja, tak. I lige måde, Kalle. Tak. Hej hej. Hej hej.